Vi er nu kravlet op i Extreme Bones 745 Game King, som igen er en båd med lukket kabine. Du har igen det her lækre EVA-belægning på båden med gode smarte detaljer. Du har masser af flexplads igen i den her, båd. Du har indbygget spulepumpe. Du har på den her, model en et baitboard med Extremes udviklet skuffesystem. Det er selvfølgelig muligt at få og bestille på en uden det her baitboard og skuffearrangement. Her agter der har man et bagsæde, og det kan man nemt tage af båden og simpelthen løfte væk, hvis man ikke ønsker det. Og skal man ud på et familiesejlads eller har flere gæster med ud, så klapper man selvfølgelig bare sædet op. Her der har vi praktiske luer, der er nemme at komme ind til og komme ind til batterierne, der befinder sig herinde bagved. Her i bagbordsside har vi vores bait-tank til fisk, hvis man gerne vil bruge det. Her i siderne har vi god aflægningsplads til flere forskellige ting. Det kan være tovværk, det kan være felter, det kan være grejbokse og andet. Her har man gjort plads til, at man lige kan sætte en båd her fast og har forsynet den her model med et smart blåt lys, som ser rigtig, rigtig pænt ud til båden. Her der står vi og kigger på en version, der har den her ekstra forlængede behemitop, kan man næsten kalde det. Så kommer du til at stå endnu mere i tørvejr under her. Og hvis du skal nå op til din stangholder, så slider du bare simpelthen taget ind og kan nå op til din stænger. Rigtig, rigtig smart og praktisk detalje, især når det regner på en kedelig efterårsdag. Sædepladser er der nok af i båden. Her har vi rigtig, rigtig fine sæder med almindelig siddende mulighed i sædet, med rigtig god sædelængde, så du får aflastet fødderne rigtig godt, når du sejler, især i hårdt vejr, er det vigtigt med en god sædedybde på sædet. Så har du selvfølgelig også mulighed for stående styring, specielt når du er i havn eller andet, så har du mulighed for at klappe sædet op. Når du så er færdig med at sidde og kigge agter ud, så drejer du bare sædet rundt. Den her, som det er, så man kan kigge forud igen i båden i sejlretningen. På den her model har man to rigtig fine polstrede sæder. Så har man mulighed for at tage flere passagerer med. Man har bygget et køleskab ind i den, og her i siden igen har man Extremes lækre skuffesystem med gode låse på og masser af opbevaring her. Det kan selvfølgelig designes alt efter hvad du ønsker at have.